Nu er der efterhånden flere billeder, der er ved at være færdige. Og mine tiger her. Kan lige se den her tæt på. Der kigger ud. Det er sådan det tidspunkt, hvor jeg lige lader det hvile og ser, om der er mere, der skal gøres. Så har jeg de her isbjørne. Den lille unge her i forgrunden. Og den store isbjørn heroppe. Og jeg er jo vild med at lave deres øjne. Og så herovre. Der er der en ulv, der er begyndt at leve. Og så er der en på vej herovre, en lille en. Den er ikke helt færdig endnu. Og så har jeg elefanterne herovre, som er stort set færdige. Så her op mod juletid, så er der ved at være nogle malerier færdige. Og det er det, der sker i mit atelier lige nu. Så den her ligger og glæder sig til det snevejr, der er lovet de næste par dage. Rigtig glædelig jul.